Hvordan ville jeres kunst se ud, hvis I havde et andet køn? Jamen, jeg tror forhåbentligvis, så ville min kunst se ud, som den gør, hvis jeg var mand. Jeg synes, jo, vi har et feministisk øje på alt, hvad vi gør, og... Men ja, det er ikke det overordnede grundlag for at arbejde, men det er en del af vores praksis. Men det håber jeg da også, at hvis jeg var mand, at jeg også ville have et kønsfokus i de valg, vi tager. Jeg tror bare, det ville se anderledes ud alligevel. Altså, på en eller anden måde, så tror jeg, en ret stor drivkraft for os også er en eller anden følelse af kamp i forhold til det at være kvindelig kunstner. Altså, der er sådan et eller andet utroligt indædt kamp ind i mig i hvert fald, jeg kan mærke, som jeg tænker, den ville man ikke have, hvis man var mand, og ting var givet på en eller anden lidt nemmere måde, som jeg helt overbevist om, hvad det er for mandlige kunstnere. Men det er jo meget hypotetisk, det er ret svært at svare på. Ja. Jeg vil håbe, jeg var en bevidst mand, så jeg netop havde det feministiske blik. Og vi ville jo være interesseret i de samme ting, som er noget, der er meget ude i verden. Og vi har jo rent faktisk rigtig tit fået at vide, at vores kunst er ret maskulin. Så ja. Det er ikke helt til at sige.